Hos Dyreværnet er vores vision, at alle kæledyr i Danmark skal have et godt hjem. Derfor har vi oprettet det, der hedder Podehjælp. Det er et gratis rådgivningstilbud, netop for at ejere de har mulighed for at få gode råd og vejledning, så deres kæledyr kan have det bedst muligt. Hos Dyreværnet, der ved vi nemlig af erfaring, at hverdagen den kan være hektisk. Der kan opstå situationer, der gør, at man måske ikke kan det samme, som man kunne engang. Og det skal ikke gå ud over kæledyrene, at for eksempel hundens negle er blevet for lange, din kat har fået øremider, eller kaninens tænder er blevet for lange, så den ikke kan spise. Så derfor er det meget bedre så at bede om hjælp, og det kan du nu hos Podehjælp hos Dyreværnet. Der er ikke et råd, der er for lille, fordi at selv det mindste råd kan gøre en kæmpe forskel for dit kæledyr. Så tag endelig fat i Podehjælp. Det er helt gratis, og måske kan vi gøre en kæmpe forskel både for dig og dit kæledyr. Ring på telefonnummer 91 89 47 35 eller skriv til podehjælp@dyreværnet.dk. Vi glæder os rigtig meget til at både hjælpe dig og dit kæledyr.